For år tilbage, da den tidligere leder af Sundparkhallen, han løb 24 timer og tjente en masse penge ind til hallen. Og jeg tænkte, den kunne jeg godt tænke mig at tage op igen, men jeg skal ikke ud og løbe 24 timer. Så vi har lavet det som et sponsorløb og en stafet, og har inviteret naboer og brugere og kontakter ind og kommer løb for os, og så løber børnene også ind imellem. Og så har vi nogle sponsorer, der giver penge til hver omgang, så vi sådan løbende ser, hvor meget vi kommer op og tjener. Og så på et eller andet tidspunkt, så alt efter hvor mange omgange vi løber, så skal vi have brugt pengene på et eller andet sjovt til børnene. Ja, god idé. Hvor mange mennesker er der til? Er der tilmeldt i dag? Har du nogen idé? Lige nu, vi har mulighed for at løbe cirka 32 omgange, eller 32 gange, fordi vi laver det, man løber et kvarter i gangen, og vi løber 8 timer. Og af de timer der er de 15 af dem optaget af voksne mennesker, som kommer, som er brugere af huset, eller naboer til huset, eller samarbejdspartnere. Og resten af tiden, der er det børnene herude, der skal løbe. Fornemt. Hvad er målet? Jamen, målet er jo at tjene så mange penge som muligt. Ja. Første omgang var det at få en isbil ud en time, men det er vi allerede kommet forbi nu. Ja. Så hvad det endelige mål er, det kommer lidt an på, hvad pengene er. Og jeg har en idé, men den holder jeg hemmelig lidt endnu. Okay, men det er spændende at se. Ja. Godt. Tusind tak for det. Selv tak. Og held og lykke med det. Mange tak. Jeg tror mere med den far. Det var en del af planen.